I dag der vil jeg kigge nærmere på Samsung GoMic. Samsung GoMic er en meget lille og let USB-mikrofon. Den er lavet i et design, som nemt kan klappe den sammen, og så kan man tage den med sig. Den koster ca. 500 kr. Og man slutter den bare til via USB. Mikrofonen virker både på Mac og Windows, og det er bare at plukke USB-stik i, så kører det. Til en pris af 500 kr., der synes jeg egentlig, at lyden er nogenlunde. Der findes helt klart bedre alternativer, blandt andet Blue Yeti, men de koster også mere. Så til 500 kr. Er det egentlig udmærket, så tænker I sikkert, hvordan er kvaliteten? Ja, det kan I høre i det her klip, fordi det er faktisk optaget med Samsung GoMic.